Pokémon er kommet til at ligge en video af, hvordan de producerer deres kort. Den video er blevet taget ned igen, men jeg har altså fundet den frem og tænker, at vi skal prøve at gennemgå den sammen, så du også får mulighed for at se, hvordan det er. De har købt en kæmpe printervirksomhed for måske cirka et års tid siden, og nu har de lavet en intern video, som skulle vises til medarbejdere, vist nok, men som er kommet ud på internettet. Og de har fået fjernet den igen, men den er der stadigvæk, og jeg tænker, at det er det, som vi to skal sidde og kigge på nu. Jeg har ikke set den før selv. Jeg ved, at den skulle være spændende, og den skulle være rigtig god, men jeg ved faktisk ikke, hvad det er, der kommer til at foregå. Så lad os prøve at hoppe ind i det. Det første, vi kan se, tænker jeg, er en af de der Pokémon Center boosterpakkemaskiner. Sådan en har jeg aldrig set i virkeligheden endnu. Men Japan, de elsker sådan nogle vending machines. De elsker vending machines. Det er ikke så lang tid siden, jeg åbnede vending series kort op også. De elsker ting, der kommer fra sådan nogle vending machines. Sygt nok, så får man lige sådan en blister pack. Så Ultra Prism vil jo så signalere, at det her måske er noget, der er blevet optaget i hvert fald 2 år siden. Måske længere end det siden, fordi det er altså ikke tæt, der bliver printet længere, eller ikke tæt, der har været i salg i lang tid. Cirka et års tid siden, at Fetter BR solgte deres sidste. Så det er noget tid siden. Så nu er vi simpelthen inde hos Pokémon Company International. Og det er jo så deres bygning. Det er sådan stadig godt, at tænke mig at komme på besøg en dag. Det vil være mega, mega fedt. Card Creation Building a Winning Deck. Final... lad os lige prøve at se det der. Final Expansion Card List File. Templating Meeting. Turning Raw Translated Text into Final. Så det må så være det japanske, de så skal oversætte. Det er sådan noget, de kommer til at vise nu måske. Hold da kæft. Så er der bare Excel-ark for alle pengene. For consistent, concise, unambiguous text. Det er sådan noget, jeg prøver at forestille dig, hvis de fik et Lycos Pokémon, og de, og man kom til at se nogle af deres lister. Nu det her jo så tilsyneladende noget, der måske er fra 2020 eller 2019 eller sådan noget, men, eller før det måske endda. Men prøv at forestille dig, hvis det her, det var noget, der var hacker, der fandt eller sådan et eller andet, altså lister over deres Pokémon-produkter, var fuldstændig ødelæggende for deres serie. Men der kan vi så se her igen, Ultra Prism set. Så der er scripting creates a layout file with card frames and illustrations. Ja, okay. Bum, bum, bum. Der har vi sgu da gode gamle Charmander. Jeg tænker med det samme her, jeg kunne godt forestille mig, en af grundene til, at de har fået fjernet det her fra internettet igen, er ganske alene, fordi at der er det her, det er jo næsten en det er jo ikke en guide for folk, der vil lave falske kort, men det der det hjælper nok heller ikke på processen. Jeg har kæft, hvor må de have mange hemmeligheder så. Okay, så det, der havde vi lige Mr. Mam. Okay. Blaziken, god gamle. Vi skal snart have noget med Blaziken i spillet igen. Blaziken er fucking fed. Det må være noget i forhold til deres holoform måske, med hvordan linjerne skal være på. Jeg kan vide, om vi får lov at se, hvordan at de linjer kommer på. Det kunne faktisk være rimelig voldt. Der var sgu det, som børn kalder for kraskort, men som jo i virkeligheden bare er helt almindeligt. Hold kæft, hvor er det fedt. Hvor er det også vildt, at den slags sheets ikke rigtig dukker op. Det er lidt vildt. Altså sådan en sample kort med et andet hollow pattern eller sådan et eller andet. Sygt nok. Okay, jamen jeg kan godt se, det er altså, så vi skulle bag scenerne. Det må jeg alligevel sige. Så er vi rimelig meget bag scenerne. Og så se, hvordan et reverse holo foil fungerer. Hold kæft, han får mange pakker, ham der. Og så er det på engelsk, fransk, italiensk, tysk, spansk og... Nå, jeg kan ikke se, hvad det sidste var. Japansk måske. Og så bliver der bare gennemgået forskellige udgaver. Altså, hvis jeg arbejdede der, og jeg siger det bare sådan der, så havde jeg altså... Altså, jeg har haft meget svært ved ikke at skulle snise noget der med hjem. Og så meanwhile, hvad sker der så? Så er vi i Japan lige pludselig. Ja, god gamle Japan. Jeg glæder mig til, at jeg skal til Japan til næste år. Jeg fucking glæder mig helt vildt meget. Jeg begyndte at se lidt for mange Japan-videoer. Men det må jo så være det japanske Pokémon-kontor. Så der har vi Guardians Rising, eller hvad? Jo, det ved jeg ikke, om det er japansk eller ej. Men... Se, der er. Det må så være indpakningen til produkterne. Det er jo også meget sjovt med sådan samples.
Jeg kan huske, hvordan Guardians Rising så ud, men jeg synes ikke lige, at det mindes at være sådan. Ultra Prism. Jeg kan vide, om det så er navnene. Var det navnene, de kom frem med der? Prøv lige at gå tilbage her, og så lige pause den. Der står Ultra Galactic Prism. Nå, det må simpelthen... Nå, SM5, ja, ja. Prismatic Fusion, det må være alle navne, som de har fundet på. Ultra Chaos. Prismatic Light. Hvad står der? Prism er den tredje nederste. Crystal Chaos. Ultra Prism. Griner nok. Ja, ja. Det er sgu da meget sjovt. Ultra Prism. Og sådan så ved jeg at designe logoet. Det er jo sådan nummer 2. Ej, det er jo ikke. Var det sådan der, det endte? Det var det ikke sådan der, det endte med at være. Det er jeg rimelig sikker på, det ikke er. Men griner nok at få sådan et bag scenerne indblik i det. Jeg har ingen idé om, hvad det der det betyder. Hvad det er, de laver. Men det er den font der, kan jeg godt huske, det var noget af den stil. Men det er de der, det er den der slags. Og kæft, hvor har de lavet mange eksempler. Fuck, hvor sygt. Det er lige, altså prøv at høre, når jeg lægger en YouTube-video op, så laver jeg en thumbnail, at det. Når Pokémon laver et Pokémon-navn, så laver de hvad? 500 forskellige navne, eller logoer til det navn. Hold da kæft, mand. Ja, Lapras, god gamle. Skal vi ind på hans soveværelse. Ultra Prism. Der gennemgår de så alle deres forskellige udkast til det. Ej, det er sygt nok. Fuck, hvor kunne det være sjovt at arbejde hos Pokémon. Altså, det er... Ja, men nu er jeg jo nok allerede røbet, og jeg vil have meget svært ved, at alle arbejdet bliver på arbejdspladsen. Jeg synes simpelthen, det er for spændende. Okay, og så er der simpelthen... Det, jeg ved ikke engang, hvad fanden det der er, men det er jo så boosterindpakningen. Det ser sådan set... Det så rimelig rigtigt ud. Okay, så SM5. Så kan vi vide, om det så er Japan, der også designer det for de engelske, eller om det bare de engelske, der tager det japanske navn med ind i deres titler. Det kan godt være. Der er vi pippet op. Der har vi lige et par hovedtelefoner. God gamle. Ej, han ser ud som om, han godt kunne være fra Japan, ham der. Meanwhile at the printer. Lad os se, hvordan de printer det shit der, mand. Okay, så hvad står der for binden? Light. Ja. Men det er sjovt, alt sådan noget der, altså. Kæft, for kunne det være sjovt at arbejde med sådan noget der. Hvad er det så ved at lave der? Okay, så det må så være hollow foil. Det er jo lidt ligesom... Næh, eller hvad? Så det var sådan en tyndt ark, og så top heat på. Sygt nok. Okay, så de printer simpelthen... De printer i flere lag. For jeg har altid bare tænkt, at de havde et lag, hvor der var sådan, du ved... bagsiden, og så noget pap, og så noget et eller andet... Det der blyantsløjse, og så noget pap, og så det andet. At de, det ved jeg ikke, at de printede på den samme. Jeg havde aldrig tænkt, at de ville printe forskellige. Nå, en uge senere, proofing. Så skal de jo så finde ud af, hvad der er det rigtige. Og det må være der, hvor der kunne være nogle vilde testprints imellem. At man så siger, okay, skal vi have, du ved, Cosmos foil, eller light pillar foil, eller hvad skal vi have? Og så må der være nogle vilde samples imellem. Jeg kan ikke forestille mig andet. Så gennemgår de simpelthen tingene. Og sjovt at se, hvad der har ligget ved siden af hinanden. Printing plate transfer. Jeg vælger. Printing plates er faktisk noget, man kan få i sportskort og Marvel-kort også, hvor man så kan vinde dem, hvis man... som sådan en, nogle gange så kan man få sådan en lille kode, man kan indtages på internettet, og så kan man så vinde printing plates. Det kunne også meget sjovt at få en Pokémon printing plate. Det kunne faktisk være fucking badass, hvis de frigav dem. Laminering. Ja, yeah, ja. Yeah. Og de har jo købt den fabrik der sidste år, jeg tror måske det var i 2020, de købte den, og den, jeg tror simpelthen, nu printer de jo på livet løs, jeg tror de ender med at printe for mange Pokémon-kort, så tror jeg ikke, at der vil være nogen til næste år, der bliver det ikke svært at få Pokémon-kort. Det kan godt være, der er nogle Ultra Premium Collections måske, som bliver sådan lidt mere, lidt ekstra sjældne, men overvejende set, så tror jeg, at det er, altså, jeg tror, man vil kunne købe kort ret nemt, netop fordi de har så mange faciliteter til det nu. Så har de 3.300 ark per palle. Okay, altså, der er også noget af en printer, der kan tage så meget. Okay, syg nok. Prøv at forestille, hvis der er en, der ligger en lille smule skævt, det må være derfor, at der nogle gange er miskort kort, fordi ham der ikke lige har fået banket på det. Hold kæft, hvor er det sygt. Sådan en UV-printer.
fandme vildt det der. Altså prøv at forestille dig at have blik til en printer i flasker, der ligner proteinshakes. Det er lidt voldsomt. Hold kæft, mand. Ja, okay. Men så er det vel bare automatisk. Så kører det bare. Checking registration and ink. Men det er jo også ret nok, altså nogle gange, når jeg ser miscut kort, så tænker jeg, der er nogen, der ikke lige har kigget på det her godt nok. Hvor det sådan lidt, de kigger sgu da ikke på det hele, altså hvad regner jeg med? De kan jo ikke kigge på alle Pokémon-kort. Jeg kan ikke huske, hvor mange det var, de printede sidste år, men sidste år printede de jo mere end de foregående 10 år, tror jeg det var. Så det er jo pænt mange, ikke? Nå, der har vi så nogle af de der GX-kort. Så er der viewing room. Så er der simpelthen nogle... Det er sjovt, så mange sådan lidt modne mennesker, der arbejder. Man skulle næsten tro, at der godt kunne have været nogle unge folk også. Og sygt nok at se det der foil. Fuck, hvor kunne det være grinerne at have sådan en der hængende. Jeg har altid synes, at... det kunne også være sygt at have sådan en sheet, før det blev lagt på det der pap. Comparing press sheets to proofs. Ja. Jeg ved jo ikke rigtigt, hvad det hele går ud på. Checking fit and... Ja. Men igen, det her er en video, der er blevet bandet fra YouTube. Jeg tror kun, at man kan se den her. Og så Rattle Pokémon har også lagt videoen op. Card finishing. Testing cut alignment. Det er så der, hvor der kommer miscut. Ikke bare misprint, men miscut. Pinning to test. Hold kæft, der ligger også bare sygt meget arbejde sådan noget der. Det er simpelthen sådan, de skærer det. Sheets are fed to splitting machine. Skærer den det så en af gangen, eller skærer den så hele lortet? Skærer den i sådan striber, eller hvad? Nej. Så kommer de ud som firkanter. Okay, jamen det giver jo mening med square cuts, men hvordan fanden endte de så fra at være square til at være afrundet? Kvalitetskontrol, men det er jo også totalt random. Det er ikke alt, de kan nå at samle op. Men det er så alle kort starter simpelthen med at være square cut, inden at hjørnerne bliver så fuck var sygt egentlig. Det er jo sådan noget der, vi ikke ved. Altså, det er fucking sygt. Okay, så hvis der så er kort, der slipper igennem der på en eller anden måde, så er det så derfor, vi får miscut kort umiddelbart. Hvis det kunne være sygt at have sådan et square cut kort. Border thickness. Ja. Nogle thick borders der. Okay. Der er lige sådan en god omgang af Alolan Vulpix. Og så trækker de random ting ud for kvalitetskontrol. Også meget interessant. Og så er der ellers bare Pokémon kort. Hvad så der? Oh, den prøver vi lige at gå tilbage på. Pause en gang på. Der står SM6 engelsk boosters. Og så er det simpelthen bare, det er kun en kasse fuld af rare kort. Okay. Det er også meget interessant, hvordan de ender med at trække rares og commons og uncommons sammen. Fordi jeg havde egentlig tænkt... Jeg ved sgu ikke engang, hvad jeg havde tænkt. Men okay, så det er kun rares, der var i den kasse der. Så er der kodekort. Det var også meget interessant, fordi hvert kort skal jo være forskelligt. Så almindelige Pokémon-kort er jo alle sammen de samme, men her der er der jo forskellige. Unique code is printed on each card. The UV ink is dried. Et kamera læser hver kode. Hold da kæft. Koder bliver matchet til en masterliste. Hold da kæft. Det må jeg nok sige. Ja. Ja. Det er... Det er topnørder. Nørderi, det her boosterpack. Åh, det kan også være sygt at få sådan en printerdims til boosterpakker. Det er sådan noget, der aldrig har været på markedet. Sådan rigtigt. Du kan ikke købe det her på eBay nogen steder. Der er ikke nogen steder, hvor man kan gå ind og så sige, nu køber jeg sådan en printrulle til... Det er Jungle Boosters, det har jeg aldrig nogensinde set. Men altså, jeg har set masser af sådan nogle sheets, sådan ruller med boosterpakkepapir. Særligt for nogle år siden, der kunne man købe dem på eBay. Det kan man ikke rigtig længere, men det kunne man, sgu i en periode, så poppede de op en gang imellem. Jeg ved, at Rusty har dem stadigvæk. Jeg tror, han sælger dem også for en del penge efterhånden. I hvert fald en del penge i forhold til, hvad de plejede at koste. Plejede at kunne købe dem for ikke en skid. Nu tror jeg, de koster sådan noget. Altså, $300 eller sådan noget for tre booster, base booster pakker indpakning. Der har vi simpelthen... Det giver da meget god mening, når der er så meget manuelt, og hvor de skal flyttes ind i kasser og ud af kasser, at der så nogle gange er nogle kort, som der bliver damaged.
Altså, men særligt med, altså, er jeg ikke nogen tvivl om, at kodekortene er de kort, som der er allermest smadret, når man får pakker. Der har vi så Ultra Prism. Og så bliver de stokket op. Det er manuelt simpelthen, at når de smider det op i boosterpakker. Det havde jeg regnet med, bare havde været... Okay, sygt nok, at det er manuelt faktisk. Og manuelt er påsætning af klistermærker. Jeg kan ikke lige se, hvorfor det skulle være manuelt. Conveying af Steam. Altså, så er der jo også mange ting, der går galt. Altså, det er da helt klart. Og så er der så... Steam Deck's printing of the boxes begins. Så er der simpelthen Steam Deck's for alle pengene. Det laver de vist ikke rigtigt. Jo, det laver de lidt stadigvæk. Men ikke på samme måde, som de har gjort førhen. Nu har de der sådan starter deck set på en lidt anden måde. 10 forskellige printing plates bliver brugt. Hold da, fuck, det er sygt sådan noget. Fuck, jeg vil gerne have sådan en der. Det er jo æder med mig at være fedt. Embossing and texturing, det er også fedt. Prøv at høre, det her det igen, det er et indblik, man aldrig nogensinde har fået i Pokémon-universet. Aldrig nogensinde. Der har været sådan nogle små bitte halvandet minuts video en gang imellem, hvor man får sådan en lille, du ved, blik på det, men det gør man sgu ikke normalt. Components are sorted. Building the deck, jamen det er vel så ikke meget anderledes, end når man skal smide det i boosterpakker, så er det vel bare... Ja. Det ved jeg sgu ikke engang. Men de der decks findes jo så ikke længere. Og så spytter den lige sådan en brum kort ud. Jeg kan godt lige komme sådan lidt ned. Og så er der de der mønter der. Jeg er også klart, at alle mønterne de er ridset, mand, når de går igennem sådan en maskine der. Ups, så kommer der lige sådan en omgang lort oveni. Høj kæft, mand. Sjovt, hvad han lavede. Og sjovt, hvor manuelt det er. Altså, det ligner virkelig noget fra 80'erne. Altså, de der, du ved, man sidder på en flyvemaskine, og kan man se de der How It's Made-videoer, hvor det ligner sådan noget. Nå, men det var sådan, man lavede fucking LP'er i 80'erne. Der var det hele nærmest, du ved, håndpustet og så videre. Det er godt nok meget manuelt arbejde ind over det her. Så North Carolina Durham Warehouse Boxes on Boxes. Hold da kæft, mand. Men det er jo også det der, nogle gange så, for eksempel her i foråret, der kom der en hel masse... hold kæft, hvor er der mange Pokémon-kort sådan et sted der. I foråret kom der en masse UPC'er fra Celebrations til salg i Australien. Og så var folk sådan, har de reprintet? Alle mine UPC'er bliver ikke noget værd. Hvor det sådan noget, nej, de har bare fucking kæmpe varehus, der er fuld af Pokémon-kort. Og så er der ting, der har siddet fast på en fave i for lang tid på grund af et eller andet. Og fuck, hvor har de mange Pokémon-kort. Glad for, jeg vil helst for ikke at få en boosterpark, der har været i bunden, lad os bare sige sådan. Hold da kæft, man. Ej, må jeg fandme nok sige. Jeg kan vide, hvor langt tilbage de stadigvæk har varet. Jeg kan selvfølgelig også godt vide, hvor langt tilbage de stadigvæk printer. Altså, om det er nu, hvor de har lidt svært ved at sælge deres ting, om de så siger, men folk de var helt vildt glade for, I don't know, Evolutions lige pludselig, så lad os printe noget mere af det. Man ved. Nå, det var sgu et meget godt blik ind i det. I don't know. Det er sjovt, hvor meget manuel arbejde, der kommer ind i at skulle printe de kort. Og det er sjovt at se, at de faktisk starter med at være square cut. Det tror jeg er nogle af de ting, jeg tager fra det her. Og så er helt klart også bare, at der er de der printing plates. Hold kæft, hvor kunne det være fedt at have nogle printing plates. Det kunne virkelig være, altså det ville være next level. Altså nu hvor jeg går og samler lidt på Caterpie, prøv at forestille dig en printing plate med Caterpie på. Nå, det var sådan en sjov lille, det ved jeg ikke, jeg havde lige lyst til at lave den her. Men der kommer noget mere Pokémon igen på et senere tidspunkt. Vi ser. Og husk at subscribe for helvede.